Vi arbejder meget i Danmark, så god arbejdsløst er livsvigtigt. De mange timer på jobbet kan ikke undgå at påvirke dig. Og når du ikke trives på arbejdet, går det ud over hele dit liv. Det går ud over både dig selv og alle omkring dig. Men det gælder også den anden vej. For har du det godt på arbejdet, kan det mærkes, når du holder fri. Hos Krifa er vi over 750 specialister, der arbejder for din arbejdsløst, uanset hvad du laver. Krifa, god arbejdsløst.